Hvad hedder du i øvrigt? Nina. Nina? Ja. Jeg hedder Mads. Hej Mads. Det er min kone Josefine, Hej. og det er Lukas. Men jeg er ikke troende. Nej, det behøver du ikke at være. Okay. Så du er Den bare... har jeg haft svært ved nemlig. Ja, men det forstår jeg godt. Ja. Det forstår jeg godt. Jamen, må jeg gerne lige bede for dig? Okay. Og du skal bare være fuldstændig ærlig, ikke også? Jo. Ja. Det helbredes i nakken lige nu i Jesu navn. Kan du mærke en andning? Det synes jeg faktisk, jeg kan. Hvis du skal sætte tal på. Så er jeg nok på en 6'er. Al smerte forsvind lige nu i Jesu navn. Det er faktisk bedre. Det er bedre. Ja, det er bedre. Ja, Ja. tak Gud. Tak Gud, for du bare giver Nina en ny disk lige nu. Det blev meget bedre op i nakken af det. Ja, og hvad med skulderbladene? Ja, der er lidt, men det er fordi, jeg døjer rigtig meget med den højre side. Altså, det er den, jeg har døjet med de sidste 3 år. Okay, højre side. Ja, det har været meget slemt. Okay, så bliver jeg lige for den højre side. Falder bare al smerte i skulderbladene forsvinder lige nu. Det føles bedre. Det føles bedre. Det er lidt noget underligt noget. Nu er jeg nok nede på en 4. 4, okay. Er du med på, at vi bare lige giver den lidt ekstra, eller hvad? Ja, den er svær. Husk, at det er noget, jeg har haft med. Ja, men Gud han er vild. Så tak Gud, for du bare fjerner al smerte, Det er bedre. Meget bedre. Så hver gang bliver det lidt bedre, eller hvad? Ja, det gør det faktisk. Ja. Altså, så er det kun lige, når jeg gør sådan lidt den her, at jeg lige har lidt nede i lænden. Men ellers, det er skulderbladen, det er væk lige nu. Er det væk? Ja. Halleluja. Det er jo vildt. Ja, det synes jeg også. Tak for, du bare fjerner resten, alt det sidste her, hele vejen ned ad ryggen, i skulderbladene og i lænden lige nu i Jesu navn. Jeg mærker ikke noget lige nu. Ikke lige nu? Nej. Er der ikke noget overhovedet? Nej, det er kun lige at lidt spænding i, men den er virkelig svær. Men den, ja. Al spænding forsvinder i nakken lige nu. Yes, halleluja. Halleluja. Tak for det. Tak Jesus. Ja. Så Gud han lige skal til at overveje det. Så Gud han lige bevis for dig, at han faktisk findes.